vi arbejder jo enormt meget med det der med, hvordan tingene skal se ud, sådan socialt mediemæssigt, ikke? Mm. Og nu har vi ligesom, før i tiden, der lagde vi whatever op, ikke? Altså, der var sådan rigtig meget med et eller andet screenshot af, sådan noget meme op på Facebook, eller et andet forfærdeligt. Eller ikke forfærdeligt, men jeg tror bare, vi har ligesom lagt en plan nu, for hvad det er, vi skal sådan visuelt, ikke? Jamen, det er vel mere også, fordi vi også har fundet ud af, sådan, altså, fået udforsket det lidt, og fundet ud af, hvem vi er, og hvad det er for noget, og, og altså, det visuelle hænger også enormt meget sammen med, altså, med vores musik, altså med, at vi ligesom har, altså, også har fundet ud af en måde at få vores musik, altså, ned på noget visuelt, så at det også kan være med til at forstærke vores kunst, og formidle det ud. Ja. Så jeg tror også, det handler meget om, at vi ikke længere er så forvirret, at vi ligesom har fundet ud af lidt mere... Ja, 100%. Det er det. Altså, ja, hvem vi er, og hvad vi vil, og... Det er jo sindssygt meget nemmere at ligesom etablere en reel visuel identitet, hvis du også har en musikalsk identitet. Altså, lige præcis. Det var meget af tiden der... Husk lige, da vi startede, hvor det var sådan, okay, men nu laver vi et house-nummer, og så, okay, vi laver også lige noget mærkeligt dubstep, eller ja. Noget, hvor det var sådan, okay, hvordan skal pladekopperet se ud, eller hvad sådan, ja, hvordan og, gør vi med alt muligt, ikke? Ja, så det var sådan, og, ja, der var meget, der var sådan lidt, også lidt stilforvirret i starten, faktisk. Virkelig meget. Virkelig, virkelig meget. Men jeg tror, jo mere vi ligesom fandt, eller vi har fundet vores ting, eller sådan vores præg på den genre, vi ligesom er indenfor, så tror jeg også, det er nemmere at skabe noget visuelt. Altså, også når vi kigger på de der logoer, I har fået, ikke? Eller måden, vi ligesom sætter vores ting sådan op. Altså, det, vi arbejder jo enormt meget med det der med, at hvis man kigger på en, for eksempel en Instagram-post eller en Facebook-post, altså, man kigger på den, og så tænker man, okay, det må være ZOOKEEPERS. Ja. Det tror jeg, det er noget, vi arbejder rigtig meget på. Så ja, altså... Altså rent i forhold til vores projekt, så altså, har vi vel ikke været igennem så mange faser, andet end vi har haft en startfase, hvor vi har ligesom skulle finde ud af, altså rent visuelt, hvem vi også er, og hvordan vi lige skal begynde at bruge det her. Fordi en ting er jo så at begynde at sidde og lave musik sammen, men en anden ting er også altså, det med det visuelle, fordi så... Når man sidder i studiet der og starter med at lave musik, så tænker man sgu ikke lige med det samme ord, hvordan skal det her også se ud på alle de sociale medier, hvordan skal med logo, hvordan skal det også, hvis man skal have lavet nogle pressebilleder og sådan. Det tænker man ikke over i starten, så det er også, så man kan sige, startfasen har vel for os været ligesom at skulle finde den der altså, visuelle identitet. Ikke? Mm. Vi startede faktisk, det er meget sjovt, fordi vi har jo virkelig haft som... sådan brand, eller brand er lidt svært at sige, men vores idé var jo det der med den orange farve, ikke? Mm. Det arbejdede vi sindssygt meget med. Og den har vi egentlig holdt rimelig meget ved. Yeah. Altså hvis man kigger på elefanten der, med de, som har orange øjne, og alt er stadig sådan lidt rødt over det hele. Yeah. Og det er meget sjovt, fordi det var bare en eller anden idé, jeg fik. Jeg fandt en eller anden mega mærkelig font inde på en eller anden hjemmeside. Ja, og lavede det nærmest, før vi havde lavet det på vores første sang. Ja, præcis. Ja. Ja, det er sjovt, altså jeg arbejdede helt vildt meget på, altså det ser jo vildt mærkeligt ud, når jeg kigger på det, ikke? Men altså, det er enormt meget mig, der har stået for sådan de første par covers, vi lavede, ja. Og det første logo, den gamle elefant, ja. Som ser rimelig cranked ud nu, når jeg kigger på det nye logo der, men hvad hedder det? Men ja, jeg ved ikke engang, hvorfor det blev orange, men det er det nu. Jamen, altså, jeg tror også, altså, vi har jo også selvfølgelig også, altså, hele tiden haft det der med, altså, med vores navn, og så med ZOOKEEPERS, og tænkte, at vi har haft vores elefant, ligesom, og det var også lidt tilfældigt, at det var en elefant. Altså, jeg tror egentlig, det var fordi, at så sad vi og lavede vores første sange, og så gik vi med Apple Loops, så fandt vi en dyrelyd, og så var der en elefant, der lød fed. Okay, fint nok. Det er rigtigt. Så fik vi elefanten ind. Det er rigtigt. Og så blev det så, at man kan sige, så, William, hvor du lavede den der første elefant der, og så har vi ligesom så holdt lidt ved den, og så man kan sige endte med at gøre det til vores eget. Og ligesom så tage den der idé der kom og altså hvor det skete ret tilfældigt. Måske også lidt uden min hele tænker over det, hvor det bare der skete. Ja, meget af det der skete tilfældigt. Og så har ligesom har sagt okay, fint nok. Den er tilfældig, den vil vi så at udvikle. Embrace it. Ja. Det er sjovt, jeg har fuldstændig glemt det der med at det selvfølgelig er det elefant-samplen vi har brugt. Ja, jamen det glemmer jeg så tit.
At det sådan, jamen, vores og ting. Jamen, og så tager vi det også bare lidt sådan, du ved, nå ja, men den er der, nå ja. Men tænker jeg, der er der. Altså, og det var også ret sjovt, altså, at, hvordan det også er kommet i den tilfældighed der, og at det er, er sådan noget, der ligesom kan starte de der tanker og de der idéer til, at man så senere kan så jeg også sige tilbage. Det der tilfældigt for 4 år siden, det gjorde, at vi så også har taget den her retning med at udvikle os selv, altså rent visuelt, hvor vi slet ikke har kunne sidde og tænke på det i julelokalen. Så det er på en måde også noget af en sådan en fase. Noget faseskift og faseudvikling, der er så sket der. Ja, ja, ja. Vi kan jo godt lide, altså jeg personligt, når jeg starter på demoer, som jeg skal sende til dig, eller et eller andet, ikke? Så bliver jeg enormt inspireret at kigge på ting, musikvideoer eller livesets eller alt sådan nogle ting, ikke? Ja, helt sikkert. Så jeg tror, i virkeligheden er det omvendt. Altså jeg tror mere, vi kigger på ting, og så prøver at skabe noget ud fra det, vi har fået en idé om på en eller anden måde, ikke? Jo, altså, men 100% også, når man så kan stå og se en eller anden live video fra et eller andet Skrillex-set, hvor han spiller på Ultra i Miami, og så står og ser den der energi der, og det der drop kommer op, der bare er laserlys, og folk bare går amok. Ja. Det er sådan det der indtryk, hvor man bare kan sidde og sige sådan, shit mand, det der, altså, de der billeder, der jeg kigger på, altså, så kan man nogle gange også blive spredt af den energi, ikke? Og så tage det ned, og så ligesom at bruge det som et startskud til at lave noget musik, og prøve ligesom at gå ind og du ved, vilje at samle, og ligesom den der energi, og capture den, ikke? Helt sikkert. Men modsat, så er der også den anden side, til vores musik med, især jeg går meget op i det melodiske, i at lave nogle ret store lydbilleder, og hvor jeg også er vildt dårlig til at lave det, minimalt. Fyrer altid med regn og torden og 8-lag blæser og stryger, og det skal simpelthen være så lyd som et eller andet. Det der er meget af vores musik, som er meget, det er i virkeligheden meget filmmusik. Ja. Altså, virkelig. Nogle gange til en måske en mærkelig, underlig Transformer rip-off. Men, ja, men altså, og jeg sidder også og skal begrænse mig meget, ikke? Og så er det også det, hvor jeg også nogle gange så også kan, altså for eksempel også kan sidde og se en film, og så høre de der soundtracks, og jeg har også lyttet rigtig meget til musik fra spil. Ja, det har vi. Og ligesom også, du ved, også synes jeg har været ret inspirerende det der med den måde, man også, når man også skal sidde og lave soundtrack til en film. Også nogle gange lidt, altså, at tænke lidt på den samme måde, det kan jeg også ret godt lide, når jeg sidder og laver nogle af de der store lydsider om, og melodier, og ligesom også at forestille mig nogle billeder ind i mit hoved, når jeg laver, når jeg laver musikken, så man ligesom føler, at man ligesom, man kan sige, har sine følelser i form af billeder ind i hovedet, og så ligesom føler, at man skal lave en lydside til det. Det synes jeg også er vildt spændende. Og så kan man nogle gange også sidde, hvor man bare også lader sig selv rive lidt med, og så kan det være, at man har haft et drop, og så sidder man begynder på noget intro, og så lige pludselig så har man bare noget helt andet, fordi man bare har taget ind og haft en eller anden film kørende ind i hovedet, man er siddet og lavet musik til. Vi prøver altså, i forhold til vores, altså vores musik er jo rigtig meget florerende på internettet, ikke? Så jeg tror også rigtig meget, at vores inspiration kommer også fra, hvad vi ser på internettet. Ja. Udover hvad vi hører, men også, altså når vi har lavet de musikvideoer, jeg har lavet, som ikke nødvendigvis er til vores projekt, men det der med at sidde og kigge igennem YouTube og Giphy og hvad hedder det, alle mulige sådan nogle sider, hvor der bare sådan nogle små klip af et eller andet, som har en eller anden æstetisk et eller andet. Vi kigger rigtig meget på ham der Beeple. Ja, det er helt sikkert. Altså, det er sejt. De der totalt neon-agtige... Ja, men og så kan man også simpelthen også se det der, hvor der er sådan en grafik med sådan noget neon eller en 80'er-bil, der lignede fra Tron. Ja. Så kan man også bare få lyst til at sige, wow, jeg begynder at lave noget musik. Du laver ikke noget synthwave. Ja, der passer det ikke. Altså, og det, så det er også det, altså... vi laver også sindssygt meget, altså forskellig musik. Og det er også, altså det er nemlig sjovt nok ikke kun sådan, at så når vi har vores ZOOKEEPERS projekt, at så er det ligesom kun så, altså, så vi laver også musik hver for sig, men så er det ikke så, at vi kun laver vores sådan vores smadre ZOOKEEPERS musik sammen. Vi laver også
altså, ja, alt muligt. Altså, godt. Vi har simpelthen altså, vi har 100 viser. Vi har et pop-album, tror jeg. Ja, og ja, et hip-hop-album, og nærmest vi har også det hele film-soundtrack liggende. Ja, altså, vi har den der, som en symfoni. Du har skrevet en symfoni. Så, og det, det er jo også sådan noget, altså, hvor at vi nemlig også kan, også fordi meget af det musik, vi laver jo instrumentalt, så har man ikke en anden vokal, man ligesom skal have i hovedet, men så kan man nemlig modsat nogle billeder, ikke noget visuelt, at man bliver kæmpe inspireret af. Netop som at sidde og se en eller anden grafik, eller se et eller andet klip, og så bliver sådan ikke, what man? Helt klart. Altså, så det, så på den måde spiller det visuelt faktisk en rigtig, rigtig stor rolle i, i det musik, vi laver, netop fordi rigtig meget af det er instrumentalt.